Goddag, Rune. Jeg er Dr. Müller. Jeg er for at hjælpe dig. Jeg kan se, at I har stukket en kvinde ned, mens I har været påvirket af stoffer. Er det noget, du har lyst til at fortælle mig om? Der er ikke så meget at sige, altså. Det var dumt nok til at tage stoffer, og så skete det. Du virker ikke som en type, der er sammen med sådan nogen. Hvorfor er du det? Altså, jeg kan ikke hjælpe dig, hvis ikke du fortæller mig, hvad der skete. Det startede for en måneds tid siden. Jeg var lige kommet til byen, og jeg kendte ikke nogen. Hey, mand. Hvad fanden er det, du hed? Rune? Hvad fanden sidder du og laver, mand? Du sidder vel ikke og læser en bog i et frikvarter? Det... Ja, det lyder kedeligt. Kom, lad os gå. Ja, det er godt. Skal du med, eller hvad, ny? Ja. Så smadrer jeg sådan en i hovedet, mand, så kan ikke lige gå. Nej, Bare til ham, mand! jeg skal bare ned og giv mig fat skide godt. Ej, hvor er det flot. Og hvad lavede I så sammen? I starten, der snakkede vi bare, men efterhånden så ville de have mig til at gøre nogle andre ting. Nå, skal vi skrive ned på tanken? Ja, skal vi ikke gøre det? Kom. Skide godt, mand. Ja, men det er Hvad, skal du ikke have noget? Men jeg tror, jeg springer over i dag. Jeg har ikke lige fået taget så mange penge med, så... Jamen, du har vel ikke tænkt dig at betale for det shit? Tag nu noget, eller er du en kylling? Så du tog altså chokoladen? Ja, men altså... Jeg fik også smidt den væk igen. Hvorfor gik du med dem? Hvad skulle jeg altid gjort? Jeg kendte ikke andre. Jeg havde ikke andre muligheder. Hvad skete der efter det? Efter tanken, så blev det bare værre og værre. Klubben for popfed. Vi skinner, så det bedste at være vægten værd. Når vi kommer efter jer, tæsker jeg med flæskesvær. Vi volder, mit hold er det bedste her. Har din sorimester lærer i at æde hestepær. Yeah, hun skriger hjælp, jeg er bundet. Vi går til stålet og trykker til raketter i hullet. Hver dag tager os tættere på målet. Vi fælder din fætter og sparker til der pletter på gulvet. Når jeg hopper på din krop, og jeg beder dig om at stoppe med at prøve at fuck med de thugs for. Det er godt for det. Jeg har noget, min mor, der givet mig med på madbar. Nå, vi tager den første bane. Det gør jeg, ikke? Især vi har det. Med knogjern og kæder barrikere din dørkælling. Hvis ikke din livmor skal flækkes på et skrivebord i magasin, imens det er en bog til over din stivbror. Jeg tager sådan lidt. Jeg tror, jeg springer over. Men er du en kylling, mand? Vi andre har sgu da gjort det. Jeg svamler lidt pænt, så gør vi gang. Hold din kælling indendørs, hvis ikke hun skal have håndmadder. Min kæste mand. Jamen hvad fuck skal det gøre? Lys på fyren for at holde vores fingre varm. Når jeg hopper på din krop, og jeg beder dig om at stoppe med at prøve at fuck med de thugs for. Jeg fortæller på det næste sæt. Hvad sker der så nu? Hvad mener du?
Tja, du har et valg. Vil du blive sammen med dem, eller vil du væk fra dem? Gør jeg det klart, for jeg er OA'er. Sælger kanonslag og tvinger de nørdede fætter til at æde kokager. Jeg stikker to ved en knytter og siger hold dig smuk. Piller træsprit og sniffer af den baner Aalborg Coke. Jeg råber OA, flækker dig som spåndplader. Hold din kælling indendørs, hvis ikke hun skal have håndmadder. Min kæreste Pancho. Jamen hvad fuck skal det gøre?